I Photoshop Basis, der kommer du til at lære alle de gode grundlæggende tricks, som man skal kunne, for at kunne ligesom bruge Photoshop på en korrekt måde, så man ikke sidder og tumler rundt og laver et eller andet, man fatter hat af, hvorfor gør jeg det, og hvorfor dit og hvorfor dat. Så få nu styr på det hele. Det får du med et basiskursus. Du lærer at læse histogram, og du lærer de forskellige værktøjer, hvad de relaterer til, så man ligesom forstår elementerne. Også hvordan man skal læse et billede, så man bedre kan redigere det. Så man ikke skal ligge og sådan gætte sig frem til tingene, men man faktisk ved, hvor man skal gå frem til tingene. Det er det, basiskurset handler om. Udover det, er det her også et unikt kursus, fordi du deler ikke kurset med andre, så vi kan også tilrettelægge agendaen lidt efter, afhængig af, hvad for nogle opgaver du helt konkret sidder med. Så er du mere fotograf, jamen, så bruger man Photoshop på en lidt anden måde, end hvis du er mere grafiker, så bruger man det lidt mere visuelt, kan man sige, i forhold til at lave collage-ting. Så det er der også fokus på.